아닌가? 어떻게 되시는 거예요? 어이구, 자, 자. 나 글쎄요, 자. 하이, 하이. 하이. 하이, 하이. 하이, 하이. Så vil jeg byde velkommen, god aften og velkommen. Det er mandag den 3. august 2020, og Livets Skole har den i Martinus Åndsvidenskab, har heroppe i Villa Christiansen, ikke Villa Rosenberg, men Villa Christiansen i Klint, har den fornøjelse at præsentere eller introducere, lave et interview med forfatterne til den nye, spændende, grundige analysebog. Lad Martinus komme tilbage til Martinus Instituttet, og det er Jes Arborg og Christer Malmstrøm. Christer fra Sverige og Jes Arborg fra Rønde på Djursland, så vidt jeg husker, ikke? I Jylland, ikke? Og jeg siger, byder jer rigtig meget velkommen, og vi har et publikum på cirka 20 mennesker her i huset i Villa Christiansen, og der vil vi godt lade jer... Jeg ved, jeg har haft et stort, stort arbejde med det, og med at lave den her bog. Det har været et langt, langt arbejde, der ligger forud. Og derfor vil vi gerne have lov til at spørge jer, hvad jeres motiv har været til at lave den bog, hvordan jeres samarbejde har været. Og når vi er færdige med det, så kan vi se, om der er nogen spørgeløs fra publikum i rummet, eller vi tager måske en pause bagefter, når præsentationen er lavet, og så kan de stille spørgsmål til jer. Vi ser, hvordan det går. Jeg byder jer velkommen, og I har ordet. Værsgo. Tak. Tak for det. Tak så meget. Yes, hold it. Ja, Christer, vi har drøftet, hvordan vi skulle starte den her præsentation, og vi blev enige om, at det måske var mig, der skulle starte, fordi at det for nogen vil være lettere at forstå det på dansk. Ja. Så det vil jeg gøre. Åh, nej. Ja. Så jeg vil starte med at præsentere bogen. Og starte med for det første at sige, at Christer, vi og jeg, vi er jo meget, meget glade for, vi er jo meget, meget glade for at kunne præsentere den nye bog, vi har skrevet sammen. Jeg vil godt starte med at fortælle meget kort om baggrunden for, at det her samarbejde overhovedet blev til noget. Og det skyldes jo, at vi startede faktisk inden den her bog. Der startede vi og havde samarbejde omkring den her bog, der hedder Strukturen, at praktisere det tredje testamente af Christer. Fordi Christer havde skrevet den på svensk, og jeg havde spurgt Christer, om jeg ville få lov til at oversætte den til dansk. Og det sagde Christer, at det måtte jeg gerne. Og der havde vi et meget, meget fint samarbejde omkring den oversættelse og få den udgivet på dansk. Og den udkom her i begyndelsen af året. Og den præsenterer faktisk den struktur, som Martinus har bestemt, at hans sag skal bygges op efter. Og det er meget vigtigt, at man forstår det og får det grebet rigtigt an. Fordi ved at følge strukturen, så kommer sagen nemlig i harmoni med de kosmiske analyser i livets bog. Og det er sådan set det, der er fokus. Altså man kan sige, det er det, der er hovedsigtet i den bog, det er at vise, hvordan man bringer sagen i harmoni med analyserne. Så i forbindelse med retssagen, og det er ret, at den her sag nu skal for landsretten, så er der kommet mange nye emner op, som ikke blev behandlet i den her bog. Mange problemstillinger, som er direkte knyttet til strukturen, men som ikke blev direkte inddraget og analyseret i den bog. Og det er så her, den nye bog kommer ind i billedet. For den tager nemlig fat på mange af de emner, der har været fremme i forbindelse med retssagen. Så på den måde kan man sige, at den her bog, Martinus og Martinus Institut, det er et supplement til den forrige. Strukturen at praktisere de kosmiske analyser. Jeg kunne forestille mig, at der måske var nogen, der ville undre sig over undertitlen. Lad Martinus komme tilbage til instituttet.
For hvorfor? For hvordan, kan man spørge, skulle Martinus der ikke længere til stede på det fysiske plan, hvordan skulle han komme tilbage til instituttet? Eller man kunne stille spørgsmålet lidt anderledes, man kunne spørge, er det ikke rådet, der i dag er i stedet for Martinus? Og er det ikke sådan, at Martinus via rådet som stedfortræder stadig er til stede på instituttet? Og her må man jo sige, jo, sådan burde det være. Men desværre er det ikke sådan, det er helt endnu. Så for helt at forstå, hvad der ligger i undertitlen, da Martinus kom tilbage til instituttet, så er man faktisk nødt til at læse bogen. For det er det, bogen handler om. Den vil forklare eller påvise, på hvilken måde Martinus i dag reelt er lukket ude fra Martinus Institut. Og i den forstand, i det perspektiv, der kan man roligt sige, at det har været en hård proces at skrive bogen. For den handler om alt det inden for rammerne af Martinus Institut, der er i modstrid med Martinus vilje. Når det er sagt, så tror jeg, at Christa og jeg, vi må begge to også sige, at det også på samtidig med, at det er sandt, så må vi også sige, at det også har været i en vis forstand meget befriende at skrive bogen. Netop fordi vi har kunnet skrive den på baggrund af analyserne i det tredje testamente. Fordi på den måde, der vi kunne beskrive det mørke, altså alt det, der er forkert, det vi kunne beskrive på en lys baggrund. Og vi har kunnet vise, hvordan Martinus omsorgsfuldt og logisk har indrettet det hele. Og vi har kunnet se, hvor godt det bliver den dag, man bedre forstår, hvad det er, Martinus har bestemt, og man begynder at handle i overensstemmelse med det. Det er i den forbindelse vigtigt for os at understrege, at analyserne i bogen ikke som sådan, i hvert fald ikke de fleste af dem, er nye. De er resultatet af en fælles indsats over mange år. De principielle analyser af Martinus Instituts manglende vilje og evne til at arbejde efter strukturen blev formuleret skriftligt allerede i 80'erne. Og siden retssagen startede, er de blevet suppleret med bidrag fra folk som Søren Ingemann Larsen, Ingrid Holk, Jens Schmidt og Jens Lindsby. Så deres arbejde har vi haft stor nytte af og har vi integreret i bogen. Så vores bidrag det består hovedsageligt i at samle og systematisere det hele og præsentere det som en fysisk bog. Når vi så skal gå videre og tale om bogen, så kan vi selvfølgelig ikke komme ind på alle bogens analyser. Den er meget omfattende og meget detaljeret. Men vi kan præsentere den i korte træk, og vi kan vise, hvad der er baggrunden, eller hvad der er det bærende eller grundlæggende element i grundlæggende argument i bogen. Man kan sige, at Martinus, inden han forlod det fysiske plan, der havde han to store opgaver, han skulle løse. Den ene var at afsløre forfatterskabets identitet som det tredje testamente. Og den anden var at instruere rådet, eller bestyrelsen, som det hed dengang, i de retningslinjer og principper, som sagen skulle ledes efter. Og det er de retningslinjer, som Martinus kalder strukturen. Så det er Martinus store, sidste to store opgaver. At afsløre, at forfatterskabet er det ventede, det tredje testamente, som her er rettet til J, det er stavekontrollen, det må jeg undskylde, som er den hellige ånd, og som er Kristi genkomst. Og det andet var, at han skulle instruere rådet i de retningslinjer og principper, som sagen skulle ledes efter. Og det er det, som Martinus som sagt kalder strukturen. Så det næste, vi skal finde ud af, det er naturligvis, hvad er så strukturen? Hvad er strukturen for en størrelse? Og det, som Martinus kalder strukturen, og det, som Martinus forstår ved strukturen, er identisk med de kosmiske analyser anvendt i praksis. Så det vil sige, så snart man går fra teori til praksis, så er man over i strukturen. Så man kan sige, at strukturen er en transformation eller oversættelse af analyserne til praktisk handle og være måde. Strukturen er det,
med andre ord, vi skal udvikle os frem til at kunne praktisere. For det at kunne praktisere analyserne, det er forudsætningen for, at vi kan blive rigtige mennesker i Guds billede. Hvis vi allerede var rigtige mennesker, havde vi ikke brug for strukturen. Men det er vi som bekendt ikke, og derfor har vi brug for nogle retningslinjer at holde os til. Så det var det, Martinus brugte sine sidste år til, nemlig at forklare, eller noget af det, han brugte de sidste år til, at forklare det daværende råd om strukturen. Og det ved vi, fordi langt de fleste rådsmøder i perioden fra 1974 til 81 blev optaget på bånd. De så senere blev skrevet ud som tekst, og derfor ved vi helt nøjagtigt, hvad Martinus sagde, og hvordan han forholdt sig til mange af sagens grundlæggende problemer. Og et af hovedformålene med de møder, det var netop at udarbejde den her struktur. Og undervejs er der rigtig mange udtalelser af Martinus, som også forklarer i detaljer, hvad strukturen er. Så man kan sige, at den her overskrift, den er faktisk, altså man kan sige, den er i princippet sådan dækkende. Altså det er strukturen i kort begreb. Men i forbindelse med de her møder, så har Martinus alligevel hjulpet os på vej ved at give os nogle konkrete retningslinjer, der viser, hvordan vi så kan bære os ad med at omsætte analyserne til praktisk handlemåde i forskellige situationer. Og vigtigst er her nok love af den 25. maj 1982 med rådets kommentarer, som er de oprindelige vedtægter for Martinus Institut. Og de handler primært om de opgaver, som rådet udelukkende skal løse, og det er det, der står i formålsparagrafen, nemlig udgivelse af det tredje testamente, information om det tredje testamente og undervisning i det tredje testamente. Og dertil kommer så bestemmelser om rådets sammensætning og andre ting også. Så det er en ting, der man kan sige, der indgår, eller som ligger til grund for vores forståelse af, hvad strukturen er. Det andet, man kan pege på, det er så alt det i rådssamtalerne, som viser, hvordan rådet rent praktisk skal forholde sig til forskellige problemer, der kan opstå. Og Martinus forklarer, hvordan det kan løses, så tingene fungerer i overensstemmelse med de kosmiske analyser. Og i vores bog er det i høj grad det her punkt 2 også, altså både punkt 1 og punkt 2, som vi også i høj grad trækker på, når vi skal lave den her sammenligning mellem Martinus' forståelse af, hvad strukturen er, og MI's praksis. Martinus forklarer også, at strukturen er en evig foreteelse. Og det er derfor heller ikke, altså man kan sige, det er derfor heller ikke Martinus, der har skabt eller opfundet strukturen. Strukturen er bestemt af verdensaltets evige love, og derfor er den urokkelig. Den kan ikke ændres. Hvad mere er, og det er meget vigtigt at forstå, Martinus pålagde rådet at arbejde i overensstemmelse med struktur. Det bliver stået fast så mange gange undervejs i de her rådsmøder, at det står klippestabilt som et faktum. Og her er nogle eksempler. Martinus siger: denne sag er bygget op på kosmiske analyser, der er urokkelige, og derefter er strukturen lavet. Han siger også, at strukturen er jo skelettet, og så at sige hjertet og hjernen i det hele. Han siger, at reglerne, som rådet skal følge, er jo efter mine analyser. Han siger, at strukturen må i sig selv være analyserne, der dikterer. Og han siger, rådet laver det efter analyserne, efter bedste metode de kan, så det passer med analyserne. Med andre ord, rådet må prøve sig frem og finde den metode, der egner sig bedst. Det som rådet blot skal sikre sig er, at det passer med analyserne. Altid. Det vil sige, det skal være logisk, og det skal være næstekærligt. Det er det, rådet skal kontrollere, at dets beslutninger er logiske og næstekærlige.
Martinus siger også, det er livsbog. Det er Martinus analyser, der bestemmer. Det er ikke bestyrelsen. Vi sørger bare at gøre det, som det står i analyserne. Så vi ser også her, at rådet har fået en bunden opgave af Martinus, at det skal arbejde efter strukturen, som er analyserne i livets bog. Derfor er det heller ikke rådet, der bestemmer. Rådet skal blot finde ud af, hvad der passer med analyserne, og som derfor er det rigtige at gøre. Og så skal rådet naturligvis gøre det, og de skal ikke gøre andet, kun det. Det er det, der er rådets opgave i en nødskal, at lade analyserne diktere. Og videre, rådet skal sørge for, at ingen grupper gør noget, som er i modstrid med analyserne. Med andre ord, det er ikke kun rådet selv, der skal arbejde efter analyserne. Rådet skal samtidig sikre, at alle grupper inden for MI's rammer også arbejder efter analyserne. Så vi ser her, at rådet har fået af Martinus en helt særlig opgave. Som det eneste sted på jorden er rådet på Martinus Institut i København forpligtet til at arbejde i overensstemmelse med strukturen. Det er meget vigtigt. Meget vigtigt at forstå. Og man kan sige, så langt så godt. I grunden er det jo klar tale og til at forstå, at rådet skal arbejde efter analyserne i livets bog. Punktum. Problemet er så bare, at rådet aldrig offentligt har vedkendt sig denne forpligtelse. Det har hverken offentliggjort strukturen eller informeres om dets forpligtelse til at lede sagen i overensstemmelse med strukturen. Selvom Martinus, som vi har set, understregede det igen og igen, og selvom han rent faktisk bad rådet om at informere medarbejderne om, at det havde denne bundne opgave at arbejde efter analyserne, har rådet endnu ikke accepteret det som en forpligtelse, som det skal leve op til. Og selvom Martinus pålagde rådet at udarbejde en beskrivelse af, hvad strukturen er, så er det endnu ikke sket. Rådet har ganske vist udgivet samarbejdsstrukturen. Den er kommet i to udgaver. Den første kom i 92, og senere den blev genoptrykt i en let revideret udgave i 2003. Problemet med den bog er bare, at den ikke viser Martinus' struktur. Det har sikkert været intentionen, men den gør det ikke. Den ligger nemlig op til en meget anderledes ledelsesform, som svarer til, hvad rådet selv ønsker at praktisere. I samarbejdsstrukturen lader rådet som om, at det bestemmer, altså rådet. Og at rådet derfor skal træffe sine beslutninger ud fra rådsmedlemmernes egne forudsætninger, uden at skabe sikkerhed for, at det passer med analyserne. Samtidig lader rådet det tydeligt skinne igennem, at man som interesseret modarbejder rådet og Martinus sag, hvis man stiller kritiske spørgsmål til rådets beslutninger og til dets beslutningsgrundlag. Som rådet ser det, skal man indordne sig og lade venskab og den gode stemning gå forud for strukturen og analyserne. Og man må sige, også på det punkt er rådet i disharmoni med Martinus' vilje. For Martinus siger det modsatte. Nemlig at strukturen og analyserne står over venskab, når det kommer til sagens indre anliggender. Da samarbejdsstrukturen udkom i 92, var der flere, der kunne se, at bogen ikke harmonerede med de kosmiske analyser. Men det var svært nøjagtigt at påvise, på hvilken måde bogen var i modstrid med Martinus udtalelser under rådsmøderne. For det var kun rådet selv og enkelte medarbejdere ved Martinus Institut, der havde adgang til dem. Rådssamtalerne var nemlig ikke offentliggjort. De var hemmelige. Og det har retssagen nu ændret på. For siden retssagen startede, har Rolf Elving videregivet rådssamtalerne til Firekløvert, fordi han mente, at de under retssagen skulle have adgang til det samme kildemateriale som modparten. Og det kan vi i dag være taknemmelige for, at Rolf gjorde. For det betyder, at vi tydeligt kan se, at samarbejdsstrukturen ikke gengiver den struktur,
som rådet er forpligtet til at følge. Rådet lader ganske vist som om, at Martinus har overgivet al magt til rådet, og at han har givet det ret til at træffe beslutninger udenom de kosmiske analyser på hans vegne. Men det er, som vi har set, ikke i overensstemmelse med sandheden. Og heldigvis må man sige, for hvis det var sandt, ville der være tale om en slags pavedømme, hvor et kosmisk bevidst væsen, Martinus, har overgivet magten til jordisk ufuldkomne mennesker. Resultatet ville da være, at de reagerede og bestemte ud fra deres egen jordmenneskelige moral, og ikke ud fra den kosmiske moral. Og dermed ville MI være dømt til at være i splid med sig selv, fordi der ikke ville være sammenhæng mellem teori og praksis. Så det er særdeles vigtigt at forstå, at Martinus netop ikke har overgivet magten til rådet, men han tværtimod selv har beholdt den. Og at det dermed er analyserne, der har magten. Og her kunne jeg godt tænke mig at citere fra bogen. Så det her, I ser her, det er et citat fra bogen. Og det hedder: det er ifølge strukturen rådets ufravigelige forpligtelse at lede sagen, det vil sige Martinus sag, i overensstemmelse med de kosmiske analyser. Det er vigtigt at gøre sig det krystalklart, at Martinus netop ikke har uddelegeret magten til rådet. Rådet er juridisk ansvarligt over for myndighederne, men moralsk er det stadig Martinus, der indehaver af den åndsvidenskabeligt set legitime magt. For Martinus har udtrykkeligt betinget sig, at det ikke skal være rådet, men analyserne, der dikterer. Og det er et meget, meget stærkt udtryk, Martinus her bruger, når han siger, at analyserne skal diktere. Her følger, at hvis rådet ikke sørger for, at det er analyserne, der dikterer, har rådet svigtet sin opgave og truffet beslutninger på egne vegne imod strukturen. Sådanne beslutninger skal rådet omhyggeligt undgå. For i det øjeblik, rådet handler imod strukturen, repræsenterer det ikke længere Martinus, men blot sig selv. Derfor er det også meget alvorligt, at rådet gennem alle de her år, altså det handler jo om Martinus, Martinus reagerede, eller Martinus var jo i Martinus Institut, ikke, i 40 år. Er det rigtigt? 60 år. Martinus var i 60 år, rådet har snart haft magten i 40 år efter Martinus. Så det er meget alvorligt, når rådet i alle de år har fortiet, skjult og sløret denne principielle og ufravigelige begrænsning af dets magt. Så hvis så vi prøver at se på, går og kigger lidt på bogens opbygning, så betyder det netop det, at vi har adgang til rådets samtalerne, at vi detaljeret kan sammenligne rådets praksis med den struktur, som Martinus formulerede i de der år til rådsmøderne. Og det betyder, at vi i dag endnu tydeligere end tidligere kan se kontrasten mellem Martinus' vilje og rådets handlemåde. Så hvis jeg så går videre til det næste slide, så har jeg her en oversigt over bogens overordnede tematiske opbygning. Så det er nogle af de temaer, vi tager op, hvor vi ser på, hvad Martinus siger, og hvad rådet siger. Så for Martinus er der ingen tvivl om, at det tredje testamente er et helligt værk. Rådet på sin side mener ikke, man kan sige, at værket er helligt. Martinus taler om det tredje testamente som religiøs videnskab. Rådet mener ikke, at der er tale om et religiøst værk. Martinus slår fast, at strukturen er fundamentet for MI's virksomhed. Rådet anerkender ikke, at det er forpligtet til at lede sagen i overensstemmelse med strukturen. Martinus gør meget ud af at forklare, at det tredje testamente skal udgives uændret. Rådet mener godt, at man kan tillade sig at ændre ud over, hvad Martinus har givet tilladelse til.
Martinus undervejs i de her rådsmøder, der tager Martinus konsekvent afstand fra retsforfølgelse. Alle de gange, at retssager kommer på tale, siger Martinus, at det er ikke noget, som MI kan bruge. Men MI mener i dag godt, man må retsforfølge. Martinus satte regler for, hvordan udskiftningen i rådet skulle finde sted. Han udarbejdede noget, han kaldte et fuldautomatisk system. Det respekterer rådet ikke. Martinus betonede også under de her samtaler igen og igen og igen, at MI er en moral, sagen er en moral, ikke en forretning. MI bruger det falske forretningsprincip og er ikke bleg for det. Og så er der lovene, som Martinus formulerede. Altså Martinus var med i de endelige formuleringer af lovene på næsten alle punkter. Og rådet overtræder dem og ændrer dem. Så I kan se, så det er det, man kan sige, det er nogle af hovedtemaerne i bogen. Og som I kan se, så er det ikke blot inden for et enkelt område, at rådet handler imod Martinus' vilje. Det gør det praktisk talt inden for alle aktivitetsområder, som rådet har som sit overordnede ansvar. Og for hver af de områder, som sagt, der viser bogen så i detaljer, hvad Martinus har bestemt, og hvad rådet hvad rådet gør i praksis. Så ambitionen med bogen, det har været for hver område at gå helt ind til kernen og gøre det meget tydeligt, hvad forskellen er mellem, hvad Martinus har bestemt og hvad rådet gør. Så da vi skrev bogen, der har det været vores hensigt at forsøge at virkelig at skære det ud i pap. Så hvis så vi går lidt videre med den overordnede opbygning af bogen, så for hver emne eller hver hovedtema, der er det bygget op på den her måde, at der først kommer en oversigt over, hvad Martinus har bestemt. Dermed bliver det vist, hvad MI gør. Og efter de to indledende kapitler eller afsnit, der kommer der så et samlingsskema med tre kolonner. I den ene kolonne har vi Martinus bestemmelser, i den anden kolonne har vi, hvad rådet har udtalt og dets praksis. Og så i den sidste kolonne, der har vi vores kommentar. Og så den sidste del af bogen er 60 siders bilag med dokumentation. Så det næste, jeg vil gøre, det er at prøve at vise et eksempel fra bogen på, hvordan vi har grebet et af de her temaer op. Og det er eksemplet af udskiftning i rådet. Jeg gennemgår det ikke i alle detaljer, men jeg viser jer lige sådan overordnet, hvordan det er præsenteret i bogen. Og der starter den så med Martinus bestemmelser. Og det er kun dem, jeg viser nu, det er kun et lille uddrag af de bestemmelser, af samtlige Martinus bestemmelser. Men lige for at give jer et indtryk af, hvad det handler om. Martinus siger, det er godt med 5 medlemmer, og den længste tid er 5 år. Og så siger han, det er så mig, der har understreget det. Her har vi et fast grundlag, og det må holdes. Han siger, ja, det er det, jeg mener. Vi må have et system, som vi kan garantere. De skal ikke komme og dirigere en høj sag som denne. Han siger også, at en meget dygtig mand kan få en farlig magt på 12 år, og det er det, vi skal forhindre. Så man siger, det er noget af det, som det her udskiftningssystem, en væsentlig del af formålet med at have det udskiftningssystem, det er netop, at der er sat begrænsninger også på den måde på de enkelte rådsmedlemmers magt, så de højst kan sidde som stemmeberettigede medlemmer i 5 år. Så her er en grafisk fremstilling af Martinus bestemmelser, der bliver her bliver vist med Christers utrolig fine og anskuelige diagram. Så det I ser, det er, når man kommer ind hernede, når man kommer ind, når man starter et bestemt år som supplant, så har man 2 år.
i rådet. Så det er, nogle, det er de orange felter. Det er supplanterne. Og derefter har man så 5 år som stemmeberettiget medlem. De grønne er stemmeberettiget medlemmer, og den gule, det gule kvadrat, det er formanden. Formanden er naturligvis, har naturligvis også stemmeret. Så når man har siddet der i 6 år, så sidder man som næstformand, og når man har siddet der i 7 år, så sidder man som formand. Og hvert år går formanden ud, og så rykker trekanten en tak mod højre. Pointen er, når man ser på den her figur, at alle rådsmedlemmer, når de følger lovene af 1982, så skal de altid befinde sig inden for trekanten. Så det er sådan kort fortalt og kort vist grafisk Martinus' fuldautomatiske system. Det er det faste grundlag, som ifølge Martinus må holdes. Som I måske også har lagt mærke til, så er årstallet 2050. Og det er fordi systemet endnu ikke er fuldt indfaset. Årsagen er, at der i rådet stadig befinder sig et medlem, der er personligt udpeget af Martinus. Og det er jo naturligvis Willy Kuiper. For de medlemmer, som Martinus udpegede, de har nemlig lov til selv at vurdere, hvornår de skal træde ud af rådet. Men fordi det er sådan, at der sidder sådan et medlem af Martinus, et af Martinus udpeget medlem, så gælder der faktisk nogle lidt andre regler ifølge 1982-lovene. Og det er de regler, I ser på det næste slide her. Så det betyder faktisk, at der kan man kun sidde som stemmeberettiget medlem, ikke i 5 år, men kun i 4 år, så længe et af de faste medlemmer stadig sidder i rådet. Så det vil sige, at det er faktisk den her figur, der gælder nu. Så det, I ser her, det er det ideale. Det er sådan, som det burde være i dag, hvis man fulgte Martinus' retningslinjer. Så vil rådets sammensætning se sådan her ud. At der var indvalgt den længst siddende var indvalgt i 14, og sad i dag som måske næstformand. Og så ellers dernedad, og den sidste indvalgte var kommet her i 19, eller måske 20. Det kan være lidt forskelligt, hvornår man så indtræder i rådet, på hvilket tidspunkt af året. Det, I så ser på den her figur, på det her diagram, det er sådan, som rådet er sammensat i starten af 2020. Som I ser, så er der 3 medlemmer, der befinder sig inden for den her trekant. Og så er der 3 medlemmer, der befinder sig uden for trekanten. Og af de 3 medlemmer uden for trekanten, der sidder de 2 på deres 12. år. Så det vil sige, at rådet har opnået præcis med sin praksis det, som Martinus ville beskytte det imod. For som Martinus sagde, som vi har set, en meget dygtig mand kan få en farlig magt på 12 år, og det er det, vi skal forhindre. Så det er det, den her analyse viser, at det her rådet undladt at forhindre. Så nu har I set et eksempel på, hvordan at sådan en sammenligning kan gribes an, og er blevet grebet an i bogen. Og så for hver af de præsenterede emner, der er der så referencer til bil. Der er der så et sammenligningsskema, der viser, som jeg sagde, Martinus vilje. Det Martinus har bestemt, typisk citater fra rådssamtalerne, det kan også være fra det tredje testamente, hvad rådet gør og deres begrundelse for at gøre det, og så vores kommentarer. Og de her tabelopstillinger, de fylder ret meget i bogen. Fordi vi har virkelig forsøgt at dokumentere forskellene mellem Martinus' vilje og rådets praksis meget grundigt. Og det har vi gjort, fordi vi gerne vil gøre det meget, meget, meget tydeligt. Og vi også gerne gøre det meget, meget, meget vanskeligt at bortforklare.
Det I så også ser, det kan se her, det er, at der er en reference til bilag 7 og så nummer 13. Så undervejs, der forsøger vi hele tiden at lave referencer ned til vores kildemateriale, som ligger i bilagene. Og det ser jeg et eksempel på her. Så bilagsdelen af bogen, den er temmelig omfattende, den er faktisk på 60 sider. Så bogen i sig selv er på ca. 100 sider, og bilagsdelen er på 60 sider. Og den består primært af citater fra rådssamtalerne, men også af citater fra det tredje testamente. Hvis så vi skal slutte af med vores konklusion, så må man sige, at på baggrund af bogens analyser, må vi konkludere, at vi i dag står i en situation, hvor sagens åndelige centrum i form af det fysiske Martinus Institut endnu ikke er rigtigt inkarneret, som det er meningen. Mens Martinus levede, var hans sagen. Han inkarnerede sagens ånd og sandhed og sikrede, at Martinus Institut blev drevet i overensstemmelse med de kosmiske analyser. Efter Martinus' fysiske bortgang er der opstået et moralsk tomrum. Martinus' bestemmelse om, hvordan rådet skal arbejde og sagen organiseres, er blevet holdt hemmelige, og rådet har insisteret på at gøre tingene på sin egen måde. Det fremgår også af rådets mange citater, som vi også har med i vores analyser og refererer til. Og her ser jeg et lille udsnit fra martinus.dk. Når man læser dine notater igennem, så opdager man, at de først og fremmest har karakter af forsvarsskrifter for rådets handlemåde. Så de er bygget op som forsvar for allerede trufne beslutninger. Der er derfor heller ikke tale om åndsvidenskabelige analyser, og indholdet er, som I nok kan regne ud, mere eller mindre i modstrid med, hvad Martinus har bestemt. Her må vi naturligvis huske på, at det ikke er ondskab eller ond vilje, at rådet handler, som det gør. Det grundlæggende problem er mangel på viden. For rådet har ikke sat sig ind i strukturen, og har derfor heller ikke forstået sin opgave. Som konsekvens heraf har man givet plads og råderum til ufærdige, jordmenneskelige egenskaber. Og det er netop de egenskaber, som strukturen skulle beskytte sagen imod, at de fik indpas. Men nu er det så sådan, at uden strukturen har de ufærdige egenskaber vundet indpas. Og det er dem, der i dag afholder rådet fra at følge Martinus vilje. Det kan vores bog naturligvis ikke ændre på. Og samtidig må vi også sige, at der set i det lys heller ikke er noget at bebrejde nogen. Her må der udviklingen til, og kun forsynet kan ændre rådets sammensætning. Bogens målgruppe er derfor heller ikke først og fremmest rådet, der tydeligvis er imod strukturen, men de læsere, der ønsker at følge analyserne og gerne vil vide, hvad Martinus har bestemt. Det krister sig mit håb, at bogen vil være en hjælp for dem og gøre det lidt lettere at skelne mellem, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, hvad der er i harmoni med det nye, som Martinus kom med, og hvad der absolut ikke er. På længere sigt håber vi naturligvis, at bogen sammen med Kristus, strukturen at praktisere det tredje testamente, vil være en hjælp for kommende råd, der ønsker at forlade den gamle måde at gøre tingene på, og som er opsat på at slå ind på den nye vej, det vil sige Martinus vej, og gøre det på hans måde. Så det var faktisk Det var vores præsentation af bogen, sådan lige her, i hvert fald indledningsvis. Og til allersidst, en praktisk oplysning.
Bogen kan I finde her på Livets Skoles hjemmeside. Hvis I går ind under det punkt, der hedder artikler og bøger, så kan I, så kan I simpelthen downloade bogen derfra som PDF. Og bogen er udgivet efter gaveprincippet, så den er gratis download til download. Og I kan også få den fysisk ved at henvende jer til, til Livets Skole og til, til Jan Langkær. Og derfra vil den blive distribueret gratis, så længe lager haves. Den er trykt i 150 eksemplarer. Så tak fordi I lyttede med. Og lad os gå videre. Tak, Jes. Tak for introduktionen. Velkommen. Jeg tænker, at vi måske... har du noget at tilføje, Christer, til det, Jes sagde, måske? Nej, jeg kunne absolut ikke gøre det bedre, så... Jes har gjort det utmärkt. Vi har haft et fantastisk samarbete, Jes og jeg, så... Det har vi. Vi har inte slagits en enda gång. Okej. Hvor lang tid har I arbejdet med bogen? Cirka? Var det et halvt år? Vi startede i mars, gjorde vi ikke? Mars, ja. Ja. Mars, april, maj, juni, juli. Ja, knappt ett halvår. Men det har gått så enkelt för har jag skrivit något så har Jess kommit med kommentarer och gjort det bättre. Och har Jess skrivit någonting så har jag ibland kommit med kommentarer och bättrat det. Och så har det varit okej. Den som har skrivit rätt har fått rätt. det har været et meget ideelt samarbejde, det har det. Og det har været tydeligt fra starten, da vi skrev bogen, altså vi har begge to været inde i analyserne, og vi har haft nøjagtigt de samme grundlæggende synsvinkler på det her stof. Ja. Så det har mest været et spørgsmål om, hvordan vi kunne præsentere det bedst muligt, ikke Christer? Jo. Det er det, vi har drøftet, og det er det, vi har arbejdet med. Og hvordan vi skal begrænse den, for vi havde flere saker, vi havde tænkt at tage op. Men vi mærkte, at viser vi principperne, hvor man skal handle og tænke, så behøver vi ikke have 5-10 eksemplar til, utan det rækker med det, vi har skrivet. Så vi hade andra områden vi hade tänkt att ta med, men då blev boken för tjock och för besvärlig. Så vi tyckte det behövdes inte. Så problemet har nog varit mer att begränsa det och göra det så. Ta bort allt onödigt. Men man kan også sige, at, at så længe netop, at MI ikke er kommet ud med en struktur, så kan man sige, at din bog, den første bog, Strukturen at praktisere det tredje testamente, og så den her bog som supplement, at det er vores bedste bud på, hvordan sådan en struktur kan se ud, eller hvad der i hvert fald skal ligge som grundlag og som grundindhold i den strukturbog, der engang skal skrives. Jo, og skal jeg sige noget om strukturen og den her boken? Så ber vi alla som läser den att är det något som är ologiskt eller något som de tycker är förkert, säg till oss. För har de rätt så ska vi ändra oss. För arbetar vi tillsammans fälles allihopa så kan vi göra det mycket bättre för var och en av oss
Ingen av oss har kosmisk medvetande eller är tillräckligt duktig, men hjälps vi åt så kan det bli kolossalt mycket bättre. Så vi är tacksamma för all kritik och alla förslag till förbättring av strukturen och av Martinus och Martinus institut, de här två böckerna. Så hjälp oss gärna. Tack.